Himlens Selskab. Motiverende. Organisere. Forene. Visualisering. Uddanne. Move. Hos Move sigter vi mod at rekruttere dig til dine idéer og ressourcer til Move websteder og campusser rundt om i verden. Vores rekrutteringsindsats vil finde gode placeringer til campusserne. Til rekrutteringsprocessen har vi en plan om at bruge vores hjemmeside til at indsamle oplysninger om lokationer og idéer til Move. Steder kan være fri jord. Vi kan også omdanne bygninger, der i øjeblikket skader miljøet, til noget miljøvenligt. Så både Move-deltagere og det omkringliggende dyreliv drager fordel af det. Vi vil bruge idéer fra dem, der er begejstrede for Move, til at vokse yderligere og sundere. Idéer fra de unge er mere end velkomne, da vi værdsætter deres rene kreative tænkning og passion. Alle idéer er velkomne til videreudvikling af Move og dens læringsrejse. Vi vil ændre betydningen af sociale medier ved at bygge vores egen sociale medieplatform sammensat af gode mennesker med samme sind. Lad os omforme sociale medier til det, vi ønsker, det skal være. Gør vores slogans og missioner som hjælp nogen i dag. I stedet for at lade grådighed og misundelse herske over flertallet, eller kun nogle få, der nogensinde rejser sig for at hjælpe dem i nød, vil det være masserne, der hjælper, og de vil blive belønnet monetært. Dem i en kreativ alder vil være frie til at frigøre deres talenter og idéer, der kunne have været holdt tilbage for at være indflydelsesrige i at hjælpe med at producere Move. Du vælger, hvad du vil lære, i modsætning til korrupte skolepensum i dag. Med Move er ideen om mental matematik i sport og hverdagsaktiviteter afgørende og vigtig for alle. Vi ønsker at udvikle en læringsstil for at hjælpe med at forstå den matematik, der indgår i alt omkring dig. For eksempel at bruge matematik og beregninger til at forstå basketball eller fodboldafleveringer og skud eller fangster. Kan du huske Odell Beckhams berømte fodboldfangst? Hvilke mentale beregninger skulle der til for at opnå den fangst? Lad os arbejde hen imod at forstå de beregninger, der indgår i madlavning, strækning, tømmerarbejde, spil, musik, motion og mange flere hverdagsaktiviteter. Vi ønsker at afsløre den korruption, der har været udbredt i vores liv, og hvordan vi bliver udnyttet af ondskaben i verden. Denne ondskab bruger os til at gøre deres beskidte arbejde, mens vi kæmper, og de trives. Lær, hvad der er imod dig, og hvad der er for dig. Lær, hvordan du ser korruptionen og hæver dig over det. Øg din frekvens, mens du lærer at luge ud i det falske og fokusere på sandheden. The Live er en film, der viser subliminale budskaber i hverdagssituationer og reklamer. Vi ønsker at åbne din underbevidsthed for mere kraftfulde tanker og højere bevidsthed, så vi kan skabe et sted, hvor vi kan hæve verden til højere frekvenser. Vi ønsker en verden, der er beskyttet mod korruption og mentale angreb fra de negative subliminale budskaber omkring os i verden. Lad os opdrage den næste generation, så de arbejder gennem kærlighed, lys og loyalitet over for hinanden og over for kilden til alting. Positivitet sejrer alt. Kildedirektiver.